Og vi sætter i gang, vi er her i bagagen. Og vi har slet ikke lyst til at gå, for det er for farligt, når scenen er skå. Velkommen til det nye Bakkens Hvile, hvor tempoet er blevet højere, sangene er blevet mere tidsaktuelle, og satiren er i højsædet. Og hvis du tænker om mere, er det lidt mere lidt tyld. Vores motto er tidsaktuel, højt tempo og satire med et strejf af nostalgi. De gamle sange er ikke glemt. Bakkens Hvile er i dag et skovteater med servering. Du kan få alt fra kaffe og øl til vin og drinks. Bakkens Hvile er et stykke dansk kulturhistorie med sine 137 år på Dyrehavsbakken. Men vi præsenterer nye sange og indslag hvert år, og tekst og musik bliver i dag skrevet af kendte kræfter som Sigurd Barrett, Niels Olsen, Rasmus Krogsgaard, vores egen pianist Kenny Sickler og mange flere. Vi optræder hele sommeren fra maj til september med både aften- og eftermiddagsforestillinger. Besøg vores hjemmeside bakkenshvile.dk, hvis du vil vide mere. Velkommen i Bakkens Hvile. Vi ses! Jeg så i en avis, at man er rigskær.